Anne Sørensen og Silke Holmqvist. Vi skal snakke om den indvandring af arbejdskraft, der finder sted i efterkrigstidens Danmark, altså fra efter 2. verdenskrig og så frem til begyndelsen af 1970'erne. Men allerførst, Anne, så kan det være, at du vil sætte nogle ord på, hvad det er, der kendetegner denne her indvandring af arbejdskraft som historisk fænomen. Altså man kan sige, at det adskiller sig fra det, der også er indvandring og immigration, hvor det er folk, der er på flugt eller vælger at forlade fattigdom eller nød eller politiske konflikter eller politisk forfølgelser, krig osv. Og det står vi faktisk også med lige i 45 og årene derefter, fordi der er mange lande i Europa ligger i ruiner, og vi har også en stor konflikt, der bygger op, så vi får nogle politiske opdelinger, så vi har rigtig mange flygtninge i de første efterkrigsår. Men det er sådan set ikke så meget med arbejdskraftsindvandring at gøre, fordi den har nogle helt særlige karakteristika. Og hvad er de så? Dem, som kommer til Danmark for at arbejde, de kommer jo lige præcis med det som mål. De kommer for at arbejde, og de er enten kommet som spontane migranter, hvor de søger ind i Danmark og søger et arbejde, eller man kommer systematisk, bliver rekrutteret i hjemlandet og ankommer til Danmark eller andre europæiske lande. Så man kan sige, at det er arbejdet, der ligesom er nøglen der, man kommer for at arbejde. Og det, der kendetegner arbejdsindvandring på den måde, det vil så også være, at det er mere følsomt over for politiske, strukturelle, økonomiske forhold, både i værtslandene og i de lande, hvor at arbejderne eller menneskerne rejser fra. Arbejdsindvandring var på ingen måde et nyt fænomen i efterkrigstidens Danmark. På Immigrantmuseet i Farum kan man følge, hvordan danske politikere, arbejdsgivere og sågar konger gennem århundreder har inviteret udenlandsk arbejdskraft til landet, når der opstod en akut mangel på arbejdsomme hænder. Men hvor arbejdsimmigranter tidligere primært havde været landarbejdere, var arbejdsindvandringen i 1960'erne og 70'erne bundet op på den industrialisering, der buldrede gennem Europa efter 1945. Efterkrigstidens arbejdsmigranter knoklede ikke i pløjemarken. De stod i produktionshallen. Så det er altså danske politikere og dansk erhvervsliv, som efterspørger denne her indvandring. Men hvad så med dem, der besvarer efterspørgselen? Hvem er de, og hvor kommer de fra? Dem, som vi normalt taler om, når man siger gæstearbejdere eller fremmedarbejdere, som den her gruppe blev kaldt, det vil typisk være mænd fra Tyrkiet, Jugoslavien eller Pakistan. Det er meget sådan klassisk den forestilling, vi har om, hvem den her gruppe var. Og det, der i virkeligheden er tilfældet, er, at vi faktisk havde en ret bred gruppe af arbejdsindvandrere. Så det var ikke udelukkende mænd fra Tyrkiet, Jugoslavien eller Pakistan. Vi havde en meget større andel af mennesker, der kom fra Storbritannien for eksempel, eller fra Vesttyskland. Man kan for eksempel tage 1970, der kommer lidt over 24.000 arbejdsindvandrere i alt. Og det er altså både tyrkere, jugoslaver og pakistanere, men det er primært det er folk fra Vesttyskland, englænder, og så er det folk fra andre nordiske lande. Og det er jo nemlig fordi en stor del af den første arbejdskraftsindvandring, vi har i efterkrigstiden, det skyldes, at der bliver et stærkere nordisk samarbejde. Vi får Nordisk Råd i 1952, og så får vi en overenskomst om et fælles arbejdsmarked i de nordiske lande i 1954. Hans Hedtoft, der er socialdemokratisk statsminister på det her tidspunkt, han siger lige inden den her aftale træder i kraft i sommeren 1954, at det er bydende nødvendigt for os små nordiske lande, der har en lidt lille økonomi i forhold til de store naboer mod syd, Tyskland og Frankrig og Italien, der bare buldrer derudad, at vi skal simpelthen også samarbejde for at få vores økonomi med på det her tog, der også hænger sammen med industrialiseringen, og der hænger sammen med det her ønske om fortsat økonomisk vækst. Så man laver den her aftale om arbejdskraftens frie bevægelighed over de nordiske grænser, og det gør, at nordiske statsborgere frit kan rejse og tage ophold i de andre nordiske lande uden at søge opholdstilladelse og arbejdstilladelse. Sideløbende med den her nordiske udvikling, så har vi også en udvikling i det europæiske samarbejde, hvor vi har nogle lande, der begynder med at slutte sig sammen i det, der senere bliver EF. Det starter med Kul- og Stålunionen i 1957, og allerede i dens formålsbeskrivelse, der ligger det, at et af hensigterne er at skabe et arbejdskraftens frie bevægelighed, som det bliver kaldt. Og det bliver gradvist gennemført op igennem 50'erne og 60'erne, men selvfølgelig kun med de lande, der på det tidspunkt er medlem af EF, og det er Danmark ikke. Silke, nu nævnte du tidligere, at vi i vores kollektive hukommelse har givet mest opmærksomhed til den
ikke-vesteuropæiske arbejdsindvandring, altså til de klassiske gæstearbejdere, og ikke så meget har beskæftiget os med den nordiske og den vesteuropæiske indvandring. Men hvordan så det så ud i den politiske debat i 60'erne og 70'erne? Var det også primært den ikke-vestlige indvandring, man diskuterede, eller var den vesteuropæiske indvandring også på tapetet der? Altså man kan sige, at den nordiske indvandring, den gik ligesom under radaren i debatten. Det var ligesom ikke noget, man diskuterede. Men da vi begynder med at gøre lidt kur til EF, vi blev medlem fra 73, men der er en masse forhandlinger og debatter, især i 1960'erne, om vi ønsker at være medlemmer, eller om vi ikke gør, og hvorfor vi gør, og hvorfor vi ikke gør. Og der kan man sige, at det der med arbejdskraftens frie bevægelighed, det bliver et argument for nej-siden, for at vi ikke skal med. Nemlig fordi, at det bliver set som noget, der kan underminere det danske system, den danske model på arbejdsmarkedet, det danske velfærdssamfund. Der er nogle meninger om, at det kan føre til løntrykkeri. Altså dem, der kommer, er vant til lavere lønninger og vil begynde med at presse de danske lønninger. Så der bliver det ligesom italesat som noget, man ikke ønsker. Man ønsker ikke at have dem, der kommer fra resten af EF herop og udfylde et arbejdskraftbehov. Selvom mange arbejdere kom fra Norden og Vesteuropa, var der også gæstearbejdere, der kom til landet langvejs fra. De kom blandt andet fra Tyrkiet, Jugoslavien og Pakistan og fik typisk arbejde i den tunge industri, hvor de knoklede løs for at tjene penge, de kunne sende hjem til deres familier. Sådan lyder i hvert fald den klassiske fortælling om gæstearbejderne. Men en undersøgelse fra 2008 af den tyrkiske forsker Ahmet Akgündüz viser, at op imod 23% rejste ud med helt andre formål. De kom for eksempel for rejseeventyrets skyld, de kom for at uddanne sig, eller de kom, fordi de værdsatte de mere liberale samfundsnormer. Disse gæstearbejdere var samtidig et af det danske samfunds første møder med en større gruppe indvandrere fra lande uden for den vestlige kulturkreds. I den forstand afspejlede efterkrigstidens arbejdsindvandring en mere globaliseret verdensorden, hvor kontakten mellem lande og verdensdele blev større, og hvor det var nemmere at rejse langt. I dag kommer samfundsdebatten om ikke-vestlig indvandring hurtigt til at handle om religion og kultur. Men det var andre temaer, der dominerede 1960'erne og 70'ernes politiske debat. Man diskuterer deres arbejdsforhold, man diskuterer bolig. Vi har også en bolignød på det her tidspunkt. Det er svært at finde boliger, så det er selvfølgelig også en bekymring. Jamen kommer de her mennesker og tager nogle boliger, som etniske danskere skulle have boet i? Den type af debatter fylder noget. Men man kan sige, at religionen og kulturen har ikke på samme måde fyldt noget i 70'ernes debat. Men for rigtig mange af efterkrigstidens etniske danskere, der er det her jo formentlig et første møde med en på mange måder anderledes kulturform og en anden levemåde. Er det slet ikke noget, der fylder i debatten, det her kulturmøde imellem den etniske dansker og gæstearbejderen? Jo, det fylder noget. Men det fylder noget på, altså det, der er vigtigt, det er at forstå, at det fylder noget på en helt anden måde, end det gør i dag. Altså, at det ikke nødvendigvis fra starten af er problematiseret, at vi har for eksempel på fjernsyn, i medierne, der har man i starten af 70'erne sådan faktisk en ret idealiseret tilgang til den muslimske mand, der kommer. Altså man ser den for eksempel afholdenhed fra alkohol bliver virkelig set som en dyd, der er værdifuld for det danske arbejdsmarked. Og der skal vi ikke særlig langt op i 70'erne. I slutningen af 70'erne, der har vi faktisk allerede en problematisering af lige præcis det her med afholdenheden, hvor vi begynder at sige, passer de nu ind, nu hvor de ikke drikker alkohol? Altså, så bliver det faktisk pludselig et problem, at den her gruppe af mænd er afholdende i forhold til alkohol. Men noget af det, der sker, det er også, at vi i 73 får oliekrisen, der også kommer til at påvirke gæstearbejdernes liv i Danmark, hvor at beskæftigelsen jo sådan set falder. Og det bliver svært at få et arbejde i Danmark. Op gennem 70'erne og ind i 80'erne, der er der jo øget arbejdsløshed, både blandt gæstearbejdere og blandt etniske danskere. Så man kan sige, at den spænding, der opstår der, både i den danske befolkning og blandt gæstearbejdere i forhold til det med at være arbejdsløs, bliver sådan set også mobiliseret politisk op gennem 70'erne og 80'erne, og er med til at puste til sådan en stadig en øget racialiserende debatform på en eller anden måde, eller en racialiserende forestillinger i forhold til den her gruppe af mennesker, som man nu har de her tanker om, hvorfor tager de ikke hjem? Skal de blive, eller skal de rejse? Jeg mener, at de skal hjem. Hvorfor? Fordi vi har stigende arbejdsløshed. Vi har ikke noget imod dem som mennesker,
Men når det kniber med arbejde, så må det jo også være sådan, at den danske grundlov jo først og fremmest sikrer danske statsborgere ret til at arbejde i deres eget land. De er kommet op for arbejde, og nu har vi en krise, og hvorfor bliver de her ligesom? Hvorfor er de her ikke? Og på det her tidspunkt er jo mange, der er blevet familiesammenført. Man har måske børn, der går i dansk skole, og mange har fået en tilknytning til det danske samfund på det her tidspunkt. Der er også det, at mange ikke har kunnet tjene de penge, de gerne ville, da de kom op. Så der er faktisk også en rigtig stor gruppe af de her mennesker fra Tyrkiet, Jugoslavien og Pakistan, der stadigvæk er forgældet fra da de rejste til Danmark. Og det betyder jo også, at der er mange, der bliver her i håbet om, krisen vender lige om lidt, og så kan jeg få et arbejde igen. Så det er i hvert fald også centralt for at forstå, hvad det er for nogle spændinger, der opstår op gennem 70'erne og 80'erne. Den større harme, man også begynder at kunne se blandt den danske befolkning, og negative følelser i forhold til indvandring i perioden.